Hej, jeg hedder Pelle. Hej, jeg hedder Jonas. Det her det er vores video i kurset Jernbanetrafikteknik. Videoen omhandler den nye højhastighedsbane mellem København og Ringsted. I videoen vil vi belyse fakta vedrørende Ringstedbanen, herunder blandt andet længden af banen og de tilhørende stationer, derudover årsagen til banens opførsel og alternativer, selve anlægningen af banen, driften og eventuelle komplikationer ved projektet. Anlægsarbejdet startede i 2011, og banen forventes at åbne i maj 2019. Banen er 60 km lang, går gennem 10 kommuner, banen er bygget til 250 km i timen for passagertog, og er dermed Danmarks første højhastighedsbane. Grundet de høje hastigheder er der blevet udviklet en ny type svælle, S16-svællen. Den er større og mere robust og kan derfor klare de højere hastigheder. Banen består af 180.000 sveller, der er brugt 500.000 ton skaver. Der er blevet bygget en ny station til banen, nemlig Køge Nord Station. Strækningen København-Roskilde-Ringsted er den mest benyttede strækning i Danmark. På nuværende tidspunkt er banen fuldt udnyttet og er en trafikal flaskehals. Problemet blev allerede undersøgt i 90'erne, og løsningen stod mellem to alternativer. Enten at udvide den eksisterende bane mellem København og Roskilde, eller anlæggelse af en ny bane ned omkring Køge og til Ringsted den vej. I 2010 blev det besluttet at anlægge en ny bane til Ringsted. Dette var på baggrund af blandt andet miljøundersøgelse, og at en ny bane kunne give højere kapacitet af pendlere og godstrafik end udvidelse kunne. Den nye bane vil også være en del af planen om, at der skal være en times rejsetid mellem hver af byerne København, Odense, Aarhus og Aalborg. Bane Danmark er de ansvarshavende for anlægsarbejdet vedrørende diverse anlæg af stationer og udførsel af sporarbejdet vedrørende skinner, sveller og skærver. Bane Danmark står også for planlægsarbejdet, hvilket har været en mindst lige så omfattende proces efter projektets vedtagelse i 2010. Selvom banen skal køre fra Københavns hovedbanegård til Ringsted, var det kun nødvendigt at anlægge ny bane fra Ny Ellebjerg. Her på Ny Ellebjerg station er man ved det afsluttende anlægsarbejde. Der mangler blot at blive anlagt de sidste skæver, sveller, skinner og det sidste stykke støjskærm. Da fjernbanen skal løbe op til europæiske reglementer, er Ringstedbanen derfor udstyret med et helt nyt signalsystem kaldet ERTMS, som står for European Rail Traffic Management System. Det er primært med til at formindske rejsetiderne og reducere mulige forsinkelser. Det nye signalsystem er udstyret med sikringsanlæg for stationerne, såvel som for strækningerne. Det sikrer togenes position i blokkene, og at lyssignalerne bliver givet korrekt til lokomotivførerne. Derudover indebærer systemet også togkontrolsystemer, hvilket fungerer som et ekstra nødbremsesystem, der skal sikre, at togene bremser for et rødt lyssignal, hvis lokomotivførerne ikke gør det. Den endelige køreplan er endnu ikke færdig. Den bliver udarbejdet af Bane Danmark i samarbejde med operatørerne op til åbningen af banen i maj 2019. De forventede rejsetider fra København til Køge Nord Station er mellem 22 og 24 minutter, og fra København til Ringsted Station ca. 33 minutter. Øvrige forventede rejsetider og gevinster fremgår af tabellen. På trods af banens tilladte hastigheder på helt op til 250 km i timen, har vi i Danmark endnu ikke materiel, der kan udnytte hastighederne. Og da banens planlagte effektivitet hænger sammen med det nye signalsystem, vil det derfor ved banens åbning køres med langt under halv kapacitet med markant langsommere IC3-tog. Ved banens åbning vil der køres med to tog i timen i hver retning, hvilket er en brøkdel af banens planlagte kapacitet på 24 tog i timen vestfra til København. Det nye signalsystem er designet til fremtidige elektriske tog, så udover blandt andet sikringsanlæg, der er opført til det nye signalsystem, er der yderligere opført et ældre signalsystem på banen, for at banen overhovedet kan komme i brug ved åbningen. En kapacitet på mere end to tog i timen er først forventet i midten af 2020, hvorefter fuld kapacitet på strækningen først forventes i 2024. Vi siger tak, fordi du var med på turen, og håber, du synes, det var spændende at høre om den nye Ringstedbane.